Hvordan finder man egentlig den rigtige psykolog? Hvordan finder du den psykolog, der er den rigtige til at hjælpe dig? Det handler nemlig om meget mere end bare at booke en tid, men rigtig mange oplever også, at det kan være en jungle, og det kan være svært at overskue og finde den rigtige psykolog. Derfor i den her video, der vil jeg komme med noget råd og vejledning, som du kan bruge til at finde den behandler, som forhåbentlig er den rigtige til at hjælpe dig med den problemstilling, som du går igennem lige nu. Udover råd og vejledning til at finde den rigtige psykolog, så vil jeg også gå ind og svare på det helt store spørgsmål, som mange stiller sig selv. Hvilken terapiform er egentlig den bedste? De ting, jeg kommer ind på i den her video, det er, hvordan du egentlig finder en psykolog, hvad det er for nogle ting, du skal kigge efter. Jeg vil svare på, hvilken terapiform, der er den bedste. Og jeg vil tale om, hvilke faktorer er egentlig afgørende faktorer for et succesfuldt terapiforløb. At vælge en psykolog er faktisk ligesom vi vælger mange af vores relationer her i livet. Det er bare ikke alle mennesker, vi klikker med. Der er også nogle mennesker, vi klikker rigtig godt med. Og det er det samme, der gør sig gældende for en psykolog. Der er nogle psykologer, du kommer til at klikke rigtig godt med, og så vil der være nogle psykologer, som du ikke klikker særlig godt med. Det er helt naturligt en meget menneskelig proces. Psykologens uddannelse og erfaring er selvfølgelig vigtige faktorer, men det vigtigste det er, at personen forstår dig og formår at tilpasse terapien til dine specifikke behov og til det, som du går og kæmper med lige nu. Og lad mig bare løfte sløret for, hvilken terapiform er egentlig den bedste, og svaret er, det er der ingen af dem, der er. Når vi holder forskellige terapiformer op imod hinanden, og vi prøver at sammenligne dem, så viser det sig, at de faktisk alle sammen klarer sig nogenlunde godt. Det er også det, vi inden for psykologien kalder for dodo-effekten. Det er opkaldt efter dodofuglen fra Alice i Eventyrland, som har sit meget berømte citat. Alle er vindere, og derfor skal alle have en præmie. Så der er ikke noget videnskabeligt belæg for at sige, at en terapiform er bedre end andre. De klarer sig alle nogenlunde ens. Det er dog ikke ens med, at terapi ikke virker. 80% af alle klienter, der starter op i et terapiforløb, de rapporterer om en signifikant forbedring efter et afsluttet forløb. Så terapi virker. Og selvom vi ikke kan sige, at der er nogle terapiformer, der er bedre end andre, så er det faktisk vigtigt, at terapeuten formår at være konsistent hele vejen igennem et terapiforløb. Så hvis terapiformen ikke er det afgørende, hvad er så egentlig det afgørende? Svaret er, som du muligvis allerede har gættet, det er kemien og relationen mellem dig og terapeuten, der er den afgørende faktor. Så det afgørende er ikke selve terapiformen, men det er kemien mellem dig og terapeuten, der er det vigtigste. Føler du dig set og forstået? Føler du, at der er tryghed her, så du kan åbne op også om meget sårbare ting? Og formår terapeuten at tilpasse metoden til dine behov? Det er nogle af de vigtigste faktorer for et godt terapiforløb. Udover relationen, så kan det også være vigtigt, at terapeuten har erfaring med din problemstilling. Lider du eksempelvis af angst, spiseforstyrrelse, ADHD, depression eller andet, så kan det være en fordel, at terapeuten har erfaring med de her problemstillinger. Og det kan også være en meget vigtig faktor. Så hvad kan du helt konkret gøre for at finde den rigtige terapeut? Start med at tjekke deres hjemmesider. Rigtig mange terapeuter, de laver blogindlæg, podcast, videoer eller andet. Og hvis du læser eller hører, ser, hvad det er, terapeuten har på sin hjemmeside, så kan man tit og ofte få en fornemmelse af personen, og allerede der kan være et godt første skridt i forhold til at have en fornemmelse af, har vi den rigtige kemi eller ej. Og man skal ikke være så bekymret for at være nødt til at prøve flere terapeuter. Nogle gange så kræver det altså nogle forsøg, før man finder det rigtige match, og det er helt okay. Rigtig mange psykologer, mig selv inklusiv, tilbyder også en gratis indledende forsamtale, hvor man lige kan få en fornemmelse af hinanden og få en fornemmelse af, at det her er det rigtige match til dig. Så det er også et godt sted at starte, det er at booke de her indledende forsamtaler hos psykologen. Jeg håber, at den her video har været hjælpsom for dig i forhold til, hvordan du kan finde den rigtige psykolog til dig. Mit gæt er, hvis du sidder og ser den her video lige nu, så er det højst sandsynligt, fordi du kæmper med noget, der er svært, og du overvejer at få noget hjælp. Husk på, at 80%, der starter op i et terapiforløb, oplever også, at de har det væsentligt bedre bagefter. Så tøv ikke med at række ud og bede om hjælp, hvis du har brug for det.